Her kan man så se mig, der mælker. Her er jeg i gang med at formale kunden. Det skal gøres i alle patter. Cirka 3 år stråler. Så tager jeg mig ud af sæbe. Og så vasker jeg med sådan en vaskebørste. Og det gør jeg selvfølgelig på alle patter. Så sætter jeg maskinen på. Det gør jeg, at jeg holder 2 af maskinerne, så vakuum det kører på vakuum. Så sætter jeg dem 2 stykker på samtidig bagerst, og så resten 2 på der. Det her, det er så deres fast exit. Der er bare så hurtigt lige nu. Der kan man se, at så kører den nedad for at lukke igen. Der har de lige åbnet for køren, der har været endnu blevet mælket. Og så kører den så ned. Så kan man se her på sedlen, at de havde en prøvedato den 27. i 4. 25, og så 2 dage efter, den 29. i 4. 27. var fedtprocent på 5,57, og afhentning 2 dage efter var den 5,48. Proteinprocenten var på 4,07, og 2 dage efter så var den 4,06. Celletal den 27. det var 166, og 2 dage efter var den 182. Urea, den var så den 27. på 4,4, og 2 dage efter var den på 4,3. Og så er det SP Kim, der var den på 0031, og 2 dage efter var den på 39, altså 0039. Fryspunktet, der var på 523, altså den var minus 0,523. 2 dage efter var den på 0,523 igen, altså det samme. Og mælken blev afhentet hos Lars Bo Larsen, altså ude på Lygten Glemsholt. Hej, så vil jeg fortælle lidt om de forskellige ting ved mælkestal og sengebåser og hvor mange køer der. Så ved fordel med mælkestal, så har dem, der normalt mælkede derude, de svarede, at det var meget positivt med en fast exit og stor nok mælkestal til mængden køer. Dog ville de have flere maskiner, men det kan desværre ikke godkendes til at udbygge mælkestallen. Og de tænker, at det er et smart mælkesystem på grund af udstyr, hvor at udstyr er sæben og vaskningen af panden og påsætningen. Og deres ulemper, det er det langsomt at få kørende ind igen. For alle sammen, de skal gå hele vejen ned mælkestallen. Og de har ikke hive-sænk-gulv. Det synes jeg er så meget negativt, fordi at, så passer det ikke alle sammen, der går derned. Nogle de er selvfølgelig lidt lavere end andre. Og så indretningen af mælkestallen, det er den 2x20 og celleben på 30 grader. De har SAC-mærke og en side-by-side fast exit. Altså at udgangen, det er 2 låger, der kører opad, og så lukker den selvfølgelig, når den kører nedad. Og man kører der er 888 mælkende kører den 1. og 2. maj. Og de har cirka 985 års kør. Og ved deres sengebås, så bruger de sand. Og køerne får nyt sand hver 14. dag.